Okay. Hej til alle sammen. Hey, så skal... vi har kun håndpistole. Jamen, er det bare det, der er lidt sjældent? Og så hvad for en... Hvorfor fanden har han minigun? Ej, du ser ham, der kører en damn surfboard, hvor folk må sige, at han har en minigun. Det må være fedt at være den person. For det er ham, der er... Hva? Hvem er det? Ja, jeg vil det heller ikke rigtigt. Det bliver jo bedre, men det er ham, der skal besøge os. Beskytte os. Beskytte. Jeg har kun 11 skud tilbage med en pistol. Så er min pistol død, som bag dig. Jeg står bag dig. Jeg skal besøge min mormor og morfar i dag, eller bare min mormor. Jeg tror, det er min mormor og morfar i dag. Så skal vi vente til en oldemor i dag. Ja. Okay, så skal vi lige have en... Så. Ja, det er bare det samme. Du ser lidt flere af de der mutanter. Det er samme her, kun tidspunkt. Ja. Men jeg ved i hvert fald, jeg vil have taget stjerterpistol med, hvis jeg vidste, der var kun en, der fik en minigun med, eller sådan noget lignende. Nå, nej, jeg mener... Ja, okay, jeg mener mere en person, der skader mere. At min 22, din pistol. Nå, jeg tror min er lige blevet 17. Og den der med mor. Nej, jeg mener min pistol her, den er blevet level 17. Så er du rigtig, det går helt galt med ammo, så er jeg supporter. Jeg har fuldstændig glemt. Ja, han er den der lyvende kone, jeg kan ikke huske, hvad hedder. Du er medic, og jeg er supporter. Lad os have nogle skud efter de sidste par zombier, der kommer her.
Loven om 7, det går da meget hurtigt, det her. Okay, den er flot, synes jeg, at der var altså mange zombie på. Og jeg prøver at tage mini-boss fight. Hva? Det tror jeg. Ja. Eller, nej, jeg tror, de andre gange så hoppede man virkelig lidt. Jeg tror, det går så, at nu kan man hoppe meget højt. Men du er næste floor. Nå ja. Okay, altså, lad os tage skud og så kæmpe mod bossen. Jeg tager denne side. Ja, de der tænder. Okay. Ja, det var sådan. Kom, boss. Åh, oh, mand, den er minikom skadet meget. Og jeg er flere skud. Jeg tror, nu er vi også på easy. Hvad vi skal snakke jer, der fyrer noget liv der? Ja, det er selvfølgelig. Ja, lad os... Sådan er jeg. Gode træk. Og det så jeg ikke. Nå, floor 12. Så kom med alle zombier. I hvert fald, er vi klar? Jo, så jeg tror det er fordi man, for jeg tror man har en forsøg hver dag til at tjene de 100 x'er. Ja, fordi så tror jeg, efter der er gået en dag, så har du ja, lige sådan en ny livforsøg på at tjene penge, $100. Men når det fedeste, det er bare det at komme tilbage, eller nu kan vi spille det nærmere. Gud! Men i hvert fald, de respawner jo på en tidspunkt. Jeg tror faktisk, at man kan. Jeg tror jeg faktisk altid, at man kunne hoppe så meget. En zombie. Så jeg har også sagt godt ramt til en af jer. Hvad jeg mener fra til dig. Ja.
Mener du bane eller floor? Okay, det var der først, så sagde du også nævnes. Uan, der bliver der reddet mig lige for at miste noget liv. Ja, jeg tror det. Han virker bare som en god person. Ja, så må jeg også fjerne dig fra sådan en video. Jo, jeg bliver også lige level 18. Jeg bliver også lige level 18 med min gun. Sagde du level 18 som floor? Vi er på level... Vi er på 15, ikke 18. Hej med dig! Ja, Sean, kan du tage skud? Ja, Sean, kan du måske tage min ammo herover? Jamen herover i starten. Tak så. Og så nu. Bam. Der er gud. Yes, I killed him. Floor 16. Det er da meget fint. Så er du på vej til sø. Hvorfor er I så langsomme? Okay, vi får skud her. Okay, så får vi skud på næsten. Og jeg lever op i supporter. Og jeg er blevet skud. Jeg prøver den, det er rundt omkring. Okay. Ja, yeah. Uden 20. Først, min rør, den bliver 9 level 5. Det var vi bare tre personer, en med minigun og to andre med håndpistoler. Jamen, fy mor. Åh, det var jeg ikke blevet nervøs, jeg synes, der er så lys i forvejen.
Du lader mig huske ham, end I kan. Okay, her er vi support, og vi... Her. Så er der for at sige, min skud, det er lige sådan en din mech-kit. Jeg tror faktisk lige et... Jeg tager lige hurtigt i liv, sådan. Smil og grine, eller råb og græd. Smil og grine, eller råd, eller råb og græd. Ja. Yeah. Og der bliver der ikke nogen af mine skud. Nej. Ja, det var det, jeg forsøgte, men så kom den der. Ulækker og misforstået og hen og tog nogle kilder. Det er det der af en måde. Nu skal du dø, Storm. $140. Så pistol eller store gevær. Lille pistol eller store gevær eller sådan noget. Okay. Ah, okay. En grøn gevær. En grøn gevær. Til lægen og supporter. Tror mig, jeg kan jo kraftigt at gøre det, hvis jeg har lyst. Om det skal vi tænde. Okay.
Ja, men så jeg tror der lige lidt på lydløs, fordi nu crawler du. Så. Okay, og jeg havde lige troet, at hele kunne lydløs. Jeg har lige startet sådan en zone i den, for at hurtigt prøve den der minigun. Åh, den der mini. Men så den der minigun, den er kraftigt noget okay. Og lad os lige høre at tjekke det ud. Truck heist. Er kommet noget nyt? Squat. Hvad er det? Hvad er mærkeligt? Men der stod noget med en chok high score date. Ja, det er jo to superhelte træber. Nej. Og Chop is on. Oh yeah. Jeg skal over have nogle guns. Ja. Men jeg skal ikke håbe på denne bil der. Jeg skal aldrig gå ind til den der truck der og se hvad der er inde i den. Okay, så skynd dig hen, vi skal smadre den. Hvor det fanden bliver den? Lå den er stak af. Det er godt, du kan selv kan spawne en båd, ikke? Hvad er pyg med det? Tak fordi I så med. Husk at like, husk at dislike, der er skrevet nogle kommentarer udenfor. Husk at dele til ven eller noget andet, og de kan ikke skrive nogle kommentarerne. Husk at det, så vi ses, og hej hej!